Kig på mig. Kig på mig, når jeg taler til dig. Rygtet på gaden siger, at vi i Danmark importerer sojabønner som dig, svarende til kriminelle 6,2 millioner ton CO2 årligt. Det er de salatspisende hippies skyld. Er det ikke det? Hvem? Veganerne! Vegetarerne! Der er sgu da ikke noget at sige til, at vi skal fælde regnskoven og plante soja overalt, og de skal have sig med det i alt deres sojapasta og sojanuggets! Prøv at høre. Jeg spiser lige min flæskestegssandwich. Jeg går fuldstændig kold, hvis jeg ikke får mad hver tredje time. Er den god? Ser lækkert ud. Indrøm det. Sig sandheden. Du kan ikke håndtere sandheden. Okay. Hvis du tager den røde bønne, ser du, hvor dybt hullet er. Ser, hvem der står bag. Tager du den sorte bønne, vågner du op i din seng, glemmer alt om vores møde og finder aldrig ud af mere. Men jeg advarer dig. Efter det her er der ingen vej tilbage. Du har levet i en fantasiverden, herre betjent. Virkeligheden er, at 90% af den soja, vi importerer til Europa, bruges som foder til kødindustrien. Selvom vi i Danmark bruger halvdelen af vores samlede land til at producere dyrefoder, er det stadig ikke nok. I Sydamerika bliver skovene brændt ned, og soja bliver i stedet plantet med katastrofale følger for dyrelivet og naturen. Hvis vi dyrkede mere plantebaseret mad i stedet for foder til dyr, ville vi få plads til mere skov og vild natur. Vi kunne stoppe vores import af soja. Det ville være bedre for klimaet, naturen og livet på jorden. Det er virkeligheden, herre betjent. Du skulle prøve den med tofu? Ved du hvad, du? Jeg har en aftale med kaninerne. Jeg holder mig for... Kaninerne holder sig for min mad, så holder jeg mig for kaninen. Vi to skal lave en ny aftale.